Boy's gonna get green. Alle de der Thailand og sådan noget. Yes, we got called a good boy. Tell him. Nah, bro. Nah. Tell him. Yeah, cause I know you've been thinking about the problems. It's at the top when I'm trying on new garments. Lord knows. We is in. We is in this shit. I'm in Rome. I came outside. I claim my want what I want, but I know it's never. Yeah, Look at this dude. 安全带扣好，直到最后安全带指示灯熄灭。下机前请再次检查您的座椅周围。 Nah, there you go. But that's not the plane. That's the other plane. That's our plane. Look at these. Look, he got pissed, you know. Look at these. Bro, what about on, bro? Too really? Bro, look at this guy. I got the badge of honor. We in this shit. We is in this joint. Jeg kan godt finde rundt in here, bro. Jeg kan finde rundt i picture. What you gotta say? Ikke så meget, jeg kan bare... Madkabin. Det var sådan bites. Jeg har fået mange goose. Hvad har du fået? Jeg ved det ikke. Svar James. Det står på kinesisk. Så vi kan læse det her. We can read this, bro. We can read this. Det så det godt. I USA. Det ved jeg ikke. Det var bare... Det var en lortefedt, bro. Hvad vil du der? Nej, men... Hvad? Det kan du ikke. Du kan ikke bare hive Nej, prikken. jeg skal lige se Nej, den. når du har lagt din prik ned. Nej, der er ikke flere brikker der. Der er kun 3 brikker. Som hvad? Ja, hun bare har... Hvad? Jeg husker ud at rejse i år. Tag en af den anden, hvis jeg tager den forskel. This dumbass. Bitch ass up. Just living off this shit. This place is a fucking shithole, man. There's nothing. No food, alcohol. I can't even get my fried chicken. Bruh. It's mandatory. It's fried chicken. We need it, bro. We need it. Tell me one country that doesn't serve fried chicken. You can't tell me one. You cannot tell me one. Shanghai Airport, China. Yeah. Look over there. Look right here. Look right here. It took us 5 hours to our plane. 5 hours. We've been here since 1. Look at this American citizen. Look at this Marine. Fucking Tom Cruise. Tom Cruise. Look at Tom Cruise right there. What's in top? transition. Okay, vi er i Shanghai Lufthavn, og vi sidder inde på det her restaurant, og vi er lige på sådan noget char siu, sådan noget pork char siu, med noget bok choy. Og jeg har fået noget mørk te her. Hvad er det nu hedder? Det er bare sort. Ja, bare sort te basically. Så det smager pissegodt. Det er luksus. Det er lige lidt test på dig. Det smager rigtig noget for rette mere. Jeg kan ikke smage noget. Spis med ris. Det er actually good. Okay. This is chivalry. Jeg kan ikke det bedre. Oh yeah, shit. Yes, it's so casual. But I can't. Like, I want to sit. Oh,
My butt. I want to feel most comfortable sitting like this, but it feels weird sitting like this. Alt for godt, det. Så skal vi tage en taste efter. Hvad? Har du ellers fint? Nu skal den. Skal jeg spise? Jeg bare blive videre. Var det godt? Actually good. I'm struggling. First time tasting this. Very good. This. Bok choy. Very good. Bok choy. Bok choy. Det er ordentligt godt. Og det kunne And this is good. Jeg vil op. Jeg vil blive ris. This shit good though. This shit good. det er bare et eller andet. Der er ikke noget specielt. Det er ikke noget Og specielt. her har vi den her sådan beef kebab. Det er sådan noget kaj på logo. Se. Lad os prøve. Virkelig saftig. Ikke for sej. Lidt sej, men også fedt. Der er fedt på. Hvor den godt. Det smelter på tungen. Se nu. Do you like it, bro? You like it, bro? We're good, You like it, bro? Mission complete. Mission complete. Oh shit. Oh shit. Look at this sneaky. I give up. Prøv igen. Try again. Sushi's easier, bro. Damn, this shit. Okay. Okay. That boy eating good. Så vi er stadig i Shanghai, og vores fly, det flyver kl. 23. Det tager cirka 2,5 timer at komme til Vietnam, som vil være mål. Så vi er over på vores hotel, og vi tjekker ind omkring kl. 3-4 stykker i aften, så skal vi bare holde os vågen. Skal lave en lille døgner, og så skal vi ud se byen og få nogle drinks måske, og se om det er aktivt. Forhåbentlig. Fucking klar på det. Han er skal du fucking pina coladas, bro. Det er helt sikkert. Vis lige, hvad du har der. Jamen, jeg kan ikke finde på chopsticks. Så spiller du ud alt det der ud. What you got? Alt det du kan mærke ikke at spise. Så her, ikke? Kylling... Du skal ikke putte den helt i. Kyllingfødder. Ja. Kyllingfod. Lad os prøve. Du kan mærke, hvad du ikke kan spise op i den. Det er ikke så meget kød der. Så bliver du bare død. Hvorfor kan det ikke blive noget? Ja. Du kan bare spytte det. Bare på det. Sådan meget... Sådan lidt sådan fedtet-agtigt. Sådan. Er det sådan gummi? Hvad? Eller hvordan? Det er svært at forklare, fordi det er fødder. Det er sådan... Det er jo ikke pels. Nej. Men det er heller ikke sådan fjer eller sådan noget. Altså meget... Det er meget sådan... Kan du lide det? Sådan lidt for fedtet-agtigt. Jeg kan godt lide det med sådan smagen, men sådan... Det er det for konsistensen. Jamen, det er ikke for meget. Det er jo ligesom det der porridge, det der rice porridge. Nå, ja. Det er ikke konsistensen, ikke hvad? Det er ikke... Det gør godt med sådan... Vi skulle nødt til at sige sådan en low-key. Eller sådan... Nej. Hvordan skal vi tage noget? Skal jeg ikke... Jeg må bare finde dig, hvor jeg har det med serveret. Eller den her. Skal jeg ikke bare finde dig? Nej, jeg skal fucking have så på. I gotta try it. See, bro. I gotta try this shit. Not this Okay, shit. for at bruge fucking chopsticks. Men du er ikke... Jeg er ikke engang bedre end dig på det, ærligt. Vi skal spise det hele. Bare sådan one go. Alt det her. Nej, ikke det hele på en gang. Bare så lidt ad gangen. Så bare så smag lidt ad gangen, ikke? Og så sådan se, hvad der bliver. Det kan godt være, hvis jeg enten elsker med det, så hader man det, tror jeg. Det er jo ikke sådan noget med ude i. Det er meget, jeg elsker det. Er det sådan specielt, eller hvad? Det er ikke noget specielt, men det... Og hvor det ikke smager ikke lige der. I don't know. Det er fint nok, men hvor meget var den til? Hvor meget var den her til? Hvad? Nej, er det 8 for det hele? Det er low-key okay pris. Jeg vil ikke sige det der. Vi er også i lufthavnen. I don't like it.
Det er fint nok, men jeg kan ikke spise det hele. James, you can eat it. Der, hende der idioten der, bro. Det er Lucky Vine, er det ikke det? Look at that boy, he likes his feet, huh? He likes his feet. Hvad er du lige så gammel? He like him gentle. Where we at? Where we at though? Where we at? Where are we? Where are we? At the gate. At the gate. Jeg bliver helt special. Jeg bliver helt træt. Det er James. Så vi får nødderne frem. This is the emergency food. Ikke? Emergency. This is an emergency. Det er ikke rigtigt. Hvad? Det er ikke nogen emergency. Jo, lidt. Det er bare sulten. Jeg vil kalde det en emergency. Mate, where we going, mate? Mate, where we going, mate? What the fuck is this? Oh, What is shit. this then? Hanoi. What's this then? We going places, boy. We going places. Why are you marketing me? What that? Where we going? Hanoi. When are we there? 1 time og 30 minutter. Helt det godt, Rose blind. Bravo, going dark.